Velkommen. Vi sidder lige og er i gang med en ny video, der har premiere om hvad skal jeg sige, om timer, måske i morgen. Den er premiere i morgen. Det kommer til at blive en gyser, der foregår her. Og I skal glæde jer, fordi det bliver crazy shit. Helt lortet. Lige skru lidt op, ikke?